Valentinsdag. Vi skal huske på en ting. I islam har vi ikke noget, der hedder kæresteforhold. Vi har heller ikke noget, der hedder datingkultur. Og vi har heller ikke noget, der hedder hemmelige forhold. Kærlighed i islam er noget smukt. Og det er noget, som beskyttes igennem nikah. Som muslim, så siger vi ikke, bror, alle gør det jo. Hvordan kan det være forkert? Hvis alle sammen hopper ud af 3. sal, vil du gøre det samme? Nej, selvfølgelig ikke, fordi det netop ikke er det rigtige at gøre. Allah subhanahu wa ta'ala nævner i Koran, Alam ya'lam bi anna Allah yara, at vidste den her person ikke, at Allah subhanahu wa ta'ala så ham. Yani at Allah subhanahu wa ta'ala hele tiden ser dig og ser de handlinger, du går og laver. Og profeten alaihi salatu wassalam nævner i en hadith, Tu'radu alayya a'malukum, at jeres handlinger, de bliver præsenteret foran mig. Min kære bror, er det ikke nok for dig at vide, at profeten alaihi salatu wassalam og Allah subhanahu wa ta'ala, de ser, hvad det er, du går rundt og laver? Er det her alene ikke nok for dig som en påmindelse? At profeten ved, hvad du går rundt og laver? At Allah subhanahu wa ta'ala konstant ser dig? Og husk nu, islam forbyder ikke kærlighed. Islam lærer os rigtig kærlighed hver dag.